Hej, hvad kan vi gøre for dig? Her midt i alt det her juleståhej, virker det som om folk fuldstændig har glemt, hvem jeg er. Jeg har brug for hjælp til markedsføringen. Ja, men så skal du tale med Søren og Henrik. Hvem må jeg sige, det er? For mange år siden var der kun én ægte julemand, mig. Men nu er der kommet efterligninger her, der og alle vegne. Og nu er der ingen, der længere kan huske, hvem jeg er. Se her, den ene dårlige kopi efter den anden. Bare rolig, vi skal nok hjælpe dig. Vi skal tilbage til de ægte værdier, og så skal vi fortælle folk, at der kun findes én julemand. Ho, ho, ho! Glædelig jul fra julemanden! Ho, ho, ho! Bum, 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 bum,